Nu må jeg ud, nu må jeg afsted, for jeg skal se min gamle ven. Han er rund, han er pelset, jeg elsker ham, for han er pløsbjørn, Peter min pløsbjørn. Ude på sjov, på jagt efter honningbier, pløsbjørn, hvor er han nu, børn? Plaskende, sjaskende, klatre i honningtræer. Sammen med andre dyr tager vi på eventyr, men ikke i torden og regn. Og er man alene, ja så vil jeg mene, at det er rart med en rigtig god ven. Så pløsbjørn, Peter min pløsbjørn, hvor end du går hen, så lad mig komme med pløsbjørn, Peter min pløsbjørn. Det er dig og det er mig, min gode gamle Peter Pløs. Jeg er Kaj. Jeg er Andrea. Jeg er Frø. Og jeg er fugl. Jeg kan svømme. Jeg kan flyve. Vi kan begge lege skjul. For selvom der er forskel på os to, så er vi gode venner, kan du tro. Jeg har forben. Jeg har vinger. Jeg har mund. Og jeg har næb. Hvis vi spiser sure æbler, får vi begge mavekneb. For selvom der